Eliminate all enemies and stole a helicopter. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan integrere. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Hold om i fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan integrere. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan integrere. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan integrere. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over. Vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan integrere. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage. Excellent work. Here is your reward. Come after some time. I'll give you a new task.